Det kommer ikke som nogen overraskelse for nogen. Det lyder også et navn, Pøl. Ja, det er det, vi bedst husker. Nå, ja. Hele navn. Meningen var, at jeg skulle fortælle lidt om bogen. Og det er jo lidt svært, fordi jeg har jo skrevet det hele i bogen. Så jeg kan komme med det beknep, som nogle af nutidens poptekstforfattere, de kommer til. For eksempel Thomas Helveg, når han synger, lille pige, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Og jeg kan godt lidt grin med den slags i bogen. Men ellers er det jo en selvbiografi. Og selvom den handler meget om lokalhistorie, både musik og erhvervsliv, barndom og ungdom og den slags banaliteter, så handler det jo meget om mig selv. Det er altså som sagt en selvbiografi. Og derfor kan nogen godt mene, at det jeg selv har været med i, det er få unødig meget spalteplads i forhold til alt det andet. Men det er altså som sagt en selvbiografi. Jeg har alligevel prøvet på at skrive et afsnit om 60'er-musikken. Det vil jeg vende tilbage til, som er gjort lidt mere fyldig, ikke fordi jeg synes, det er en kunstart, der er større end andre, slet ikke, men dog en væsentlig del af lokalhistorien. At det er mærkeligt, det så handler den selvfølgelig også om journalistik. Bogen er delt op sådan, at de første afsnit, det er den førnævnte barndom og opvækst ude i Østerby, ude i Storegade. Så er der et afsnit om teenageårene, hvor skoleorkester, det kommunale skoleorkester Vesthavsdrengene kom til at spille meget stor rolle for mig. Jeg havde godt af at komme med der, og komme med Arne Aarø og Dalby ud i Europa, hvor vi spillede mange steder nede i Tyskland. Det var dengang, at det skal have et skoleorkester, byen på Karløj. Og så er der som sagt nogle afsnit, der handler meget om, da rockmusikken kom til Esbjerg. I tv-indslag for nylig kaldte de udsendelsen, da rocken kom til Danmark. Og det er i og for sig rigtigt nok, fordi man hæfter sig meget ved Danmarks Liverpool, og det hele det begyndte med Beatlemania i 60'erne, i begyndelsen af 60'erne, hvor denne mani, den skyllede ind over kajkanterne ned på havnen. Men i virkeligheden så kom blues, R&B til Danmark via søvejen, direkte fra USA over Atlanten til Esbjerg. Og det var allerede i 30'erne. Så man kan godt sige, at Esbjergs modning som rock'n'roll by, den blev foretaget allerede her. Derfor var byen måske også mere modtagelig for de nye strømninger, der kom fra England i 60'erne. Jeg gør ikke så meget ud af det der med Danmarks Liverpool i bogen, fordi jeg mener, det er lidt af en skrøne, fordi alle byer med respekt for sig selv i 60'erne kaldte sig for Danmarks Liverpool. Det var lige meget om det var i Holstebro med Henning Stærk, eller det var Randers, eller hvad det var. De kunne alle sammen kalde sig det. Jeg vil sige, den påvirkning, der kom, i virkeligheden kom meget kraftigere fra London, hvor man havde Ealing Club. Det var undergrundens musiksted dengang. De intellektuelles klub, hvor man ville have noget andet musik end skiffel og andet, som brød sig i England dengang. Og det var der bands som Stones og Jimi Hendrix Experience og Who, og hvad det ellers hed, Manfred Mann, hvad de hed alle sammen. Det var der, de bands opstod. Så jeg vil mene, at påvirkningen faktisk har været større den vej, end den var for Liverpool, og man jo slet ikke skal undervurdere Beatles og det, vi stod for. Så byen dyrskuepladsen, fordi her var også masser af pigtråd. Flere af de drenge, jeg spillede med, de kom herfra. Altså Gert Walter Christian Biering Bertelsen Kofod Kring, han voksede op hos sin bedstefar lige herovre på E. Hansens Vej. Erik Walter, han voksede op over på Theo Dahls Vej, hos Jørgen Bjørn, sangerinden Lizzie Beyer.
Og man havde også sit eget band herude, Don Martin Group. Og det er så heldigt i dag, at vi har et par medlemmer, Per Sten Christensen og... Hvor er du hen, Johnny? Han er ude. Også kaldt Lille Johnny. Han er ikke den største. Rejs dig lige op, ikke? Min mor godt vil løbe rundt hernede, John. Og de havde et band sammen med Helge Medum og Jan Christiansen og Erling Thornby og tromslærer, før Johnny han kom med. Og Knud Hjerne. Men hvor øvede I henne, Per? Den berømte vaskekælder. I vaskekælderen? Jeg hørte egentlig ikke til herude jo. Nej. Men jeg husker, der kom en ung mand om til mig med sådan en ret stor armbevægelse. Det er Søren Honoré. Søren Så han Søren. har faktisk godt en ret stor sangstemme. Ja, det havde Men de har startet noget herude, hvor de øvede nede i en vaskekælder. Nå, Og de manglede en mand. ja. Og det var min tilgang til det her. Jeg hørte ikke til herude, men jeg kom så til at hænge med herude i næste 3-4 år. Og det er jeg aldrig nogensinde fortrudt. Og kæft, det var sjovt. Ja. De er jo forhåbentlig heller ikke fortrudt. Jeg spurgte det godt. Lykkeligvis ikke spørge. Men var der ikke noget med, Johnny, I øvede herovre, også lidt herovre i det der fælleshus herovre, Jeg er ude med vaskekælderen over på Theodalsvej. over på Theodalsvej? Ja. Ja, præcis, ja. Ryk I så ind i Nørregade, var der ikke også noget med det? Men jeg var så heldig, at jeg havde en far, der var pedel. Nå, så er det Stormgade. Så behøver man ikke sige så meget mere, vel? Men det startede jo ud med Erling Petersen på trommer, men han fik jo fine fornemmelser. Han blev headhunted af youngsters. Så var han ville noget mere. Jeg tror, de øvede lidt længere end os. De var nok lidt bedre, så han smuttede jo, men så kendte jeg jo heldigvis Lille Johnny. Ja. Og så fandt Knud Hjerne ud af, at det skulle ikke hedde Don Martin, men det var altså lidt for femset, så det skulle hedde Som Okli Stof. Jeg tror, det var fordi Johnny kom med. Og så kørte det sådan set. Det ligner da ikke en senere topdiplomat, der findes i næste program. Jo, det var en god tid, var det. Ja. Men det var også med i den, der hed Black Witches